Tak fordi jeg kan dyrke idræt med mine venner i en tobaksfri forening. Tak fordi du ikke ryger her. I Hillerød bakker vi op om et røg-, snus- og nikotinfrit idrætsmiljø for børn og unge. Og det er vi mange, der er glade for. Tak fordi du ikke ryger og bruger snus, hvor min datter spiller fodbold. Tak fordi jeg må spille fodbold med min veninde i en tobakfri forening. Tak fordi du ikke bruger snus og påfærd. Børn og unge fortjener at kunne dyrke idræt i et røgfrit miljø af hensyn til deres sundhed og deres fremtid. Tak fordi jeg kan træne i et røg- og snusfrit miljø. Tak fordi du ikke ryger her hos os. Tak fordi du støtter op om et røgfrit foreningsliv.